Jeg er lige gået i gang med at downloade nogen. Det er noget på Netflix. Godmorgen venner. Klokken den er faktisk lige nu præcis 10:00. Og i dag der rejser vi simpelthen på ferie igen. Vi har jo lige været på Rhodos, men nu skal vi altså til Mallorca. Hvorfor er det mit kamera gør noget? Min kamera det bliver simpelthen ved med at drille, men jeg har lige lavet lidt om i indstillingerne, så jeg håber, at det ikke sker igen. Fordi jeg kan kun filme klip, der er sådan noget 30-40 sekunder lange, og så stopper den med at filme. Så nu krydser fingre for, at det her problem er fikset, så det er, jeg kan vlogge til jer på vores ferie. Men jeg har faktisk lige siddet lidt ved computeren og lavet lidt arbejde her og der. Lige fikset et par små ting, og ellers er vi faktisk i fuld gang med at få pakket færdigt herude. Jeg har sådan pakket i store træk, men der mangler stadigvæk lidt små ting her og der. Og så også bare lige sådan tjek igennem, at vi har alt, hvad vi skal bruge. Nu kan jeg også godt pakke min makeup, for jeg har gjort mig klar, og tandbørsterne bliver pakket, og sådan, I ved, alle de der ting, som man sådan skal pakke lidt last minute. Det kan vi altså lægge ned i kufferten nu, og så skal de faktisk bare lukkes. Alma, hun ligger lige og sover lur, så det er også god timing til, at Simon og jeg lige kan få styr på resten. Vi skal jo som sagt til Mallorca, og vi skal faktisk tilbage til Alcudia, hvor vi var sidste gang. Vi var jo nemlig også på Mallorca i april måned, og der filmede jeg også vlogs fra, så dem har I måske allerede set. Vi skal dog ikke bo på det samme hotel. Denne gang skal vi bo i en lejlighed, så det bliver også mega hyggeligt. Det glæder jeg mig i hvert fald vildt meget til. Og så er sagen faktisk den, at vi flyver fra Odense Lufthavn, og det kan man nemlig gøre med Spis blandt andet. Så det er altså der, jeg har booket vores rejse igennem, og også der jeg faktisk har booket vores lejlighed igennem. Jeg ved ikke, om det er sådan et lejlighedshotel. Jeg ved ikke sådan, jeg kan ikke se så meget om det, så jeg glæder mig egentlig bare til at komme afsted og se, hvad det her det er. Det er også første gang, vi skal flyve fra Odense Lufthavn. Det er jo en lille bitte lufthavn i forhold til Kastrup. Vi plejer jo ellers at flyve fra enten København eller Billund, når det er, vi skal ud at rejse. Så det bliver også lidt spændende at prøve. Og så ligger det bare ikke særlig langt fra os. Så det er virkelig, virkelig dejligt, at vi kun lige skal køre en lille kort tur. Og så når vi lander igen efter ferien, så har vi altså heller ikke særlig langt hjem. Så det er virkelig luksus. Men nu vil jeg få lagt det sidste i kufferterne. Jeg vil få lukket min makeup-taske, og så er vi faktisk ved at være klar til at tage afsted. Jeg er lige vågnet op fra en lur. Jeg var simpelthen så mega træt, og det ramte mig bare. Så jeg har lige ligget og sovet i en halv time. Jeg skal stadigvæk lige vågne lidt op, men jeg tror, at lige om lidt, så føles det virkelig rart. Nå, men vi skal sådan set til ud af døren. Jeg tror, vi skal køre her om en halv time. Og nu skal alle sidste altså lige pakkes. Vi har lidt forskellige snacks herover, nogle kiks til Alma, så lidt vindruer og nogle jordbær. Så har vi altså også de her riskiks. Der er også lidt smoothies til Alma, og så har Simon altså lavet de her pizza twister. Det er bare noget smørost, noget ost og noget skinke. Og så er der lige et par pølsehorn, som også er i varmet. Så alt det skal vi altså lige have pakket ned. Og så er vi i hvert fald godt dækket ind for snacks på den her tur. Jeg tror også, vi skal have lidt af sådan noget her med til Alma. Og så har jeg faktisk bestilt, at vi får mad op på flyveren, fordi vi skal flyve fra klokken 16 til 19, så det ligger lige sådan over aftensmad. Og så er det bare dejligt nemt, at der ligesom er styr på det. Også fordi jeg ved ikke helt, hvad man kan købe af mad ude i Odense Lufthavn. Jeg tror ikke lige sådan, det er det store udvalg. Så det har jeg altså bestilt her på forhånd, så det bare kommer derop. Men just in case, så er vi altså også lige stakket op på snacks her. Simon han har ventet på at kunne køre kufferten ud her hele morgen, og nu er klokken ved 1:15. Alma hun er også lige kommet i ferieoutfittet, så vi er bare klar til ferie. Nu har vi lige været hjemme i lidt over en uge, og det har bare regnet og været gråt. Så det bliver dejligt lige at komme ned til sol og varme igen. Selvom jeg har underligt nok ikke sådan rigtig haft noget imod det, mens vi har været hjemme. Ja! Men jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg har vidst, at vi ligesom skulle afsted igen, så det har ikke sådan gjort mig så meget. Men nu er det meget dejligt at tænke på, at vi skal afsted nu her. Jeg skal lige have fundet en trøje til hende der, og så skal jeg også lige have fundet en trøje til mig selv faktisk. Så er det tid til at lukke og låse. Jeg føler seriøst slet ikke, at vi skal ud og flyve. Vi er bare sådan alt for chill. Så er vi klar til at køre, skat. Vi skal flyve om 2 timer og et kvarter. Så vi tager det meget stille og roligt. Men det er også lidt fordi, jeg har en forestilling om, at det nærmest kun kommer til at være sådan os, vores fly, der skal afsted derude nu her. Jeg kan selvfølgelig tage fejl, men ellers så kommer det ikke til at være så forfærdeligt mange, der skal afsted ude fra Lille Odense. Vi har kun kørt et par minutter, og Alma hun er lige faldet i søvn heromme. Hun var også virkelig, virkelig træt. Selvom at timingen kunne godt have været skubbet til, når vi skulle
op på flyveren, men det var også bare ved at være tid til, at hun skulle sove. Så er vi ved at være tæt på herude i Beltringe. Det er bare marker det her og ude på landet. Men i bedsten siger vi, at vi er der om 2 minutter nu, så det bliver bare spændende. Jeg er simpelthen så spændt på det her. Så kører vi simpelthen mod lufthavnen. Se, den ligger lige her. Ej, den er så mini. Ja, men vi ser, om vi kan finde en parkeringsplads herude. De er gratis, parkeringspladserne her. Se lige, lille cute lufthavn. That's it. Altså, det er bare det der, der er lufthavnen. Det er altså lidt sjovt, det her. Det kan kun blive godt. Føles lidt som om man skal ud og flyve private jet sammen med alle de andre selvfølgelig, men jeg tror bare vitterligt kun det også. Var der en der var på? Sikke da det blæser her i Odense. Det her det er simpelthen Odenses lille chicken. 3 skanke. Skal vi det i spørg? Ja. Se, det er et lam og en høne. Det her det er verdens mindste lufthavn. Det føles som en kantine. Ja, nu sidder vi bare lige og venter på, at vi skal på flyve. Dødt. Ja, det er også en ko. Hvad siger koen? Jamen, hov. Den ligger bare og filmer. Nå, men vi venter bare på, at vi skal ind i flyveren. Putter du af på at se? Ja. Vi sidder lige ved vores gate, fordi lufthavnen er som sagt ikke særlig stor. Og vi skal flyve her kl. 16, og klokken den er lige nu 15.23. Så der er ikke så længe til. Så har du den også en? Har jeg lige fået nær på de øret? Giver vi noget musik? Åh, sikke det blæser. Det er ikke et blæsevejr, det er, hva'? Så er vi bare klar. Men det er bare lige en banan, du har lyst til. Så er vi kommet med flyveren, og vi er bare klar til at komme afsted. Vi har fået sådan en lille pose her med snacks til Alma. Det er bare virkelig lækkert, og hun er allerede gået ombord i bananen. Ja, det er bare lækkert. Du nikker. Det er jo lidt mere plads, det her. Tak. Så når vi kommer op i luften, men jeg flytter 2 søde mennesker her. Det er foran. Tak. Der fik vi altså lige alle 3 sæder her for os selv. Det var dejligt, hva' skat? Får du lidt mere plads at bolde dig på? Ja. Sådan. Hvor må jeg smage? Jeg kommer til at have banan ud over det hele. Så falder Alma altså lige i søvn. Timon også lige sidder og sovet, og jeg nåede også lige at lukke for ind i en lille smule. Men vi har været oppe i flyveren, jeg tror 20 minutter eller sådan noget. Så det er virkelig dejligt, at hun lige får sig en lur nu her. Og så er min plan, at jeg vil sætte mig til at se en film imens. Jeg har nemlig gavn nu ved noget. Så har jeg altså lige lagt hende her, så kan hun lige ligge her og putte. Det var virkelig dejligt med det her ekstra sæde, vi lige fik. Så er det bare lige med og lige at hun sover. Så nu vil jeg lige lave sådan et lille smart trick for der på, så jeg kan hænge min telefon op her. Så hænger min telefon der. Så kan jeg sige, at jeg vil spille ud, når jeg skulle holde. Jeg kan bare få ud, siger, at vi skal gøre, når jeg er der. Vi har lige fået serveret vores mad, og det er noget kartoffelmos, tror jeg. Vi har altså en lille salat, noget smør til bollen, og så er der også en lille kage herovre. Der er sørme også et stykke gouda hernede. Så er der altså serveret dinner her, og herovre der venter Almas mad. Er du lige vågnet i rigtig dejligt humør, skat? Jamen, hovedet vågnet. Du sætter sig bare op og tager bollen med det samme. Du har sovet i lang tid. Vi se. Jeg har kun 20 minutter tilbage i min film. 2 timer har hun ligget og sovet, cirka. Vil du have smør på bollen? Skal jeg lige putte smør på? Vi er lige ved at lande. Alma, hun er også ved at være klar til at komme ned på jorden. Det har været en sindssygt god flyvetur, det her. Og her er mega varmt. Nu bliver det lidt bedre, når vi kommer til det indenfor her, hvor der er noget aircon. Men jeg skal i hvert fald snart have skiftet de her lange bukser ud. Nu skal vi bare lige finde vores bagage, og så skal vi finde den bil, vi har lejet. Så kommer der kufferter. Vi har også fået klapvognen, så her sidder Alma altså lige og venter. Og vores anden kuffert, den kommer lige der. Det går jo som smurt. Er du klar til at komme ud i varmen? Nej, er du ikke det? Nej, du skal måske også have noget mindre tøj på. Let's go.
Så har vi fundet vores bil lige her. Lidt svært at finde, fordi de der tal stemmer simpelthen ikke overens. Det er ekstremt varmt. Jeg sveder op i hele mit ansigt og min ryg, og jeg plejer seriøst ikke at svede sådan der. Men her er så lummert. Nu glæder jeg mig til at komme ind i den her bil med lidt aircon. Vi skal bare lige finde ud af, hvor pokker vi kan få et sæde til Alma, fordi det har vi også betalt for. Og han sagde, det var et eller andet sted heroppe omkring. Så nu skal vi lige have et sæde til Alma, så vi kan køre sikkert afsted med hende også. Så har vi bare lige solen herovre i siden. Og nu er vi kommet ud på vejen. Det er Simon, der har køretjansen. Jeg foretrækker at være passenger princess, som altid, også hjemme i Danmark. Jeg er ikke noget imod at køre bil, men jeg vil langt hellere sidde her ved siden af, hvis jeg kan. Så nu kører vi altså, og vi skal til Alcudia. Der er lige en køretur på 38 minutter, så det er faktisk okay. Og nu hvor vi ligesom har en bil til at køre rundt på her hele ugen, så kan vi ligesom køre rundt i de forskellige byer og kigge lidt. Det tænker jeg bare bliver mega hyggeligt, og også ligesom giver os nogle andre muligheder. Det er begyndt at blive mørkt udenfor, og GPS'en siger altså, vi er der om 2 minutter. Så vi er altså i Alcudia nu. Og Alma og jeg, vi sidder lige her og holder i hånden. Du har lige brug for at holde mor i hånden. Det er faktisk det, der ligger lige her. Og vi skal lige finde ud af, hvor pokker vi må parkere henne. Men umiddelbart kan vi måske bare parkere foran. Det kunne i hvert fald være virkelig nemt og lækkert. Vi har allerede lige tjekket ind, og nu står vi og venter her på elevatoren. Vi skal op på første sal. Vi har ikke lige vores kufferter med, men dem render Simon ned efter bagefter. Så nu skal vi i hvert fald bare lige op. Ups. Er den høj? Ja. Nå, hvor hyggeligt. Det er lige her ned til poolen. Oh, så har vi lige sådan en lille terrasseområde her. Skal vi se her. Sådan der. Ej, hvor ser det fint ud. Der er sådan et lille spiseområde, et lille køkken med køleskab. Så skal vi bare fylde det op. Så skal vi gå længere ind og se. Ui. Så har vi et badeværelse her med badekar. Og så herinde for enden, der ligger værelset. Kommer du der? Ej, hvor er det fint, skat. Mm. Hvad laver du? Hvad laver du dernede? Er du nede i indkøbsnettet, skat? Senlig. Vi er kommet ned i supermarkedet og er ved at fylde kurven op med lidt forskelligt. Så er vi også lige ved at få fyldt kurven op her med alle de gode basics til morgenmad og sådan lidt forskelligt. Hvad finder du? Ja. Hvis der er noget, Simon han elsker, så er det sådan noget friskpresset appelsinjuice her. Vi er lige kommet her med vores kæmpe store indkøbsnet her. Så nu skal jeg bare have fyldt vores køleskab op. Så er køleskabet altså fyldt op. Simon han er lige gået ind på værelset for at putte Alma. Og så tror jeg lige, Simon og jeg, at vi skal drikke en lille øl her, inden vi går i seng. Det passede perfekt med, at der netop ikke var plads til de her to i køleskabet, hvis det skulle stå sådan deres nordlige. Så dem drikker Simon og jeg altså nu her, inden vi går i seng. Men jeg tænker faktisk, at jeg vil få afsluttet den her vlog for nu. Jeg kommer til at filme et par vlogs mere her fra Mallorca, så det håber jeg, I har lyst til at se med på. Ellers har vi jo som sagt lige været på Mallorca i april måned, hvor jeg altså også filmede vlog. Dem skal jeg nok linke til jer nede i beskrivelsesboksen og heroppe i kortet, så kan I nemlig hoppe ind og se dem også. Jeg har selvfølgelig også holdt jer rigtig meget opdateret inde på min Instagram, så der kan I også hoppe ind og følge med, hvis ikke I gør det. Jeg skal nok gemme det hele i et highlight fra vores rejse her. Og ja, ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!